med jer. Så er vi på motorvejen igen. I dag er det søndag, og jeg er på vej mod Bjerre, hvor jeg skal køre sammen med Per og Tobias. Og det er jeg lidt spændt på, fordi min form den er ikke sådan super godt op at køre her efter vinterpausen. Og Bjerre det er en forholdsvis hård rute, der er en del højdemeter, der skal klatres en del dernede. Så jeg er lidt spændt på, hvordan mit ben klarer det. Men jeg skal jo i form til sæsonen. Så jeg håber, I vil følge med på den her tur, til trods for, at der nok kommer til at være lidt pusten og prusten. Men jeg skal ud og give en gas. Følg med videoen. Så kommer vi lige til den første lille nedkørsel her. En T-Rex, kalder de den vist. Længe siden jeg har kørt her sidst. Bare lige lidt med ro. Kører lidt ved siden af sporet, men en fed nedkørsel. Den er lidt kold, når man kommer hertil, og der er 8 grader. Oi! Der er god nok fart i ham her nu. Der blev stien lige tynd. Så er vi på kulissenedkørslen her, og Per ligger forrest, så han fører an. Foregår meget gelænde. Ja, der var lidt løs. Kommer der lige nogle små hop her. Det er sådan en mærkelig sving, det der. Jeg har aldrig rigtig lært at tage ordentligt. Men det er det, der er fedt ved bjerge. Der er en del unikke ting herude, som man ikke lige ser så mange andre steder.
2 år. Kører vi musvogn her efter en halv lang opkørsel. Ja, som altid de her gode løse bermsving. Der er lidt muddy her. Jeg kan heldigvis mærke på de her spor, hvor der er lidt trædestykker imellem, at der begynder at komme lidt lårmuskler tilbage på mig. Ikke at det er godt endnu, men det rykker da. Så der er mulighed for, at vi når at blive klar til sæsonen. Hvis vi lige tager det sammen her. Og med vi mener jeg selvfølgelig mig. Fordi det er altså lidt hårdt på de her løbsdage, hvor man skal træne dagen inden, og ja, når man ikke er klar med sin fysiske form. Heldigvis er cyklen ikke blevet slidt her over vinteren, så den er klar. Der er ikke noget, der skal markes med eller noget. Det er altid noget. Skal vi lige sidde ned her og slappe lidt af. Ja, det var sgu musvognen. Kommer der vist en lille smule nedkørsel her. Det er ikke noget navngivet, men alligevel et sjovt lille stykke flow. Der er lige en lille frø, der var ved at få et dæk i hovedet der, men jeg tror, jeg lige er nødt at komme udenom den. Foråret er en god ting. Så tager vi lige en tur ned ad den sjove skov her. Spændende, hvordan den er i dag. Der er sådan lidt halvfugtigt. Så er der en masse rødder. Og vejret er ganske omskifteligt. Jeg kan lige fornemme, at jeg ikke har fået mine briller på her. Så jeg får vand i øjnene, jeg kan ikke se noget. Det er jo ikke så optimalt. Ja. Så er det Åjærbakken. Et blåt flodspor, som vist er for nylig er blevet belagt med noget nyt grus. Sådan noget granitgrus virker det til.
små hop, der er blevet lagt ind. Nogle lidt større spids op. Et lille rodstykke. Fed lille feature hen over et træ, der kommer ind i noget åbent skov her, hvor det blæser lidt. Her skal man altså være på bremserne. Jeg har lagt nogle store sten i. Så mener jeg, at der kommer et par hop her længere nede. Igen. Så må jeg godt på bremserne her. Ja. Man skal være klar til, når man lander i hvert fald. Men faktisk en rigtig fed nedkørsel, vil jeg sige. Ikke dårligt arbejde, der er lavet der. Så er vi nået til Grævlingen her. Her fører an igen. Tobi, han venter på os nede i bunden. Vi er lige ude for at få lidt kul i vinterbenene igen her. Det er ikke helt gjort endnu, men det skal nok komme. Ja. Som Per siger, det er blevet fedt her. Der er kommet nogle gode linjer, det er lidt tæk i, og der er nogle naturlige rødder og noget. Lille tredje stykke her på midten. Nogle skinnies. Så kommer der et pausæt hernede af. Jeg skal godt på bremsen igen. Goddag! Ja, det var da hyggeligt at se dig. Nej, sjovt støden, ja. Det var også en fin bænk, du har fået bygget der. Ja. Jamen, vi havde jo god tid, jo. Vi var jo 2 kræfter om det der. Du nåede lige hjem efter værktøjskassen. Og... ja, det sving deroppe, de altså... Det sving deroppe i toppen, de er mega cool. Dem kan man godt lige køre på gang. Det kan være for langt op. Ja. Det gør vi en dag, hvor vi er i form. Jeg kan ikke huske, om jeg har kørt den her overhovedet. Jo, du har så. Okay. Ja. Så her er en af de her lidt kortere tekniske nedkørsler. Jeg er lidt rusten i det her slow-tech-værk. Men det går. Vi kommer rundt. Rigtig høj gear vi var i der. Kommer vi på det stykke, der hedder Freeride. Sådan rimelig flowy, vist med et par gode drops, som jeg husker det. Rimelig nemt at holde god fart i. Lidt på bremserne her også. Der er lagt sten i her. Der var engang sådan en lidt halvrød bjælke ting i.
Det er blevet væsentligt bedre med den sten der. Der er jo mange, der kan. Nu kører jeg. Jeg holder låt igen her. Ja. Så er vi på vej hjem igen. Det var den tur i bjerg, og det var som sædvanligt en fornøjelse. Der var mega godt vejr, og der var godt bid i jorden dernede, og vi havde det rigtig hyggeligt. Jeg håber, I nyder lige så meget at se de her videoer, og i fremtiden tror jeg, der vil komme lidt videoer, hvor der bliver trænet lidt mere på nogle specifikke teknikker og nogle specifikke spor. Så det vil jeg glæde mig til. Vi skal i hvert fald have tak, fordi I så med på den her video. Så vil jeg sætte rigtig stor pris på, hvis I vil abonnere på min kanal og like videoen. Hvis I har noget, I gerne vil dele, så må I gerne skrive en kommentar nede i kommentarfeltet. Og ellers så bare have det godt derude, til vi ses igen. Hej.